Jeg valgte linguistik, fordi jeg startede egentlig med at læse matematik, også fordi man er en student, men det var så det blev lidt for abstrakt og tørt. Den eneste forelæsning, jeg ikke faldt i søvn i, var videnskabsteori, så jeg tænkte, jeg skulle i en mere humanistisk retning. Og linguistik har en meget, også en meget logisk tilgang til arbejdet, og sådan lidt stringent, lidt ligesom matematik har. Ikke at det er matematik, men det er sådan en måde at tænke på minder om, synes jeg. Og det kan jeg godt lide. Mit studieforløb var meget sådan, bacheloren er meget, man prøver de forskellige grene inden for linguistik, så jeg havde fag inden for noget grammatisk analyse, jeg analyserede andre sprog, og sprog, man ikke selv taler, man får noget data og skal analysere det, og hvordan, hvad hedder det, fonetik og fonologi, som er de lyde, der bliver brugt i forskellige sprog, der er for eksempel kliklyde i Afrika, som er virkelig sjov. Og på kandidaten havde jeg den danske funktionelle kognitive retning, som er det, man vælger en retning på kandidaten. Undervejs havde jeg haft to studiejobs, de har ikke været så studierelevante nødvendigvis. Det ene var, jeg var leksihjælp på et gymnasium i matematik, så jeg sad og hjælp studerende, der havde brug for hjælp til deres opgaver. Og så har jeg været studerende med hjælper på et sekretariat for gymnasielærer, eller gymnasielærerforeningen for matematik, hvor jeg har primært sendt bøger og lavet fakturaer. Jeg blev færdig med studiet i januar, så efter det var jeg arbejdsløs i lidt over et halvt års tid. Jeg blev færdig lige op til corona jo, så det var ikke så fedt. Jeg søgte nogle forskellige praktikpladser. Jeg fik hjælp af underviserne herude faktisk med gode forslag og sådan noget. De er flere, der har sådan gerne vil høre, hvordan det er gået siden. Det er også noget, der er dejligt ved det her studie. Og nu er jeg sidder i et vikariat ude på Institut for Matematiske Fag i deres administration, hvor jeg er primært med uddannelsen og administrationen at gøre. Så jeg sidder og jeg ansætter nye studenter og instruktorer og retter nogle kursusbeskrivelser og sådan, sender en masse mails. Rigtig mange. Og så bruger jeg jo al min systematiske tilgang til arbejde havde for linguistik og sådan noget. Jeg sidder med en masse Excel-ark og har en større mængde data, jeg skal holde styr på og sætte i system. Fedt for mig med den her uddannelse var, at jeg fik lov at sidde og nørde med en masse små detaljer og ting, og jeg kunne få lov at bruge min systematiske og logiske tilgang til ting og få lov at beskæftige mig med noget dejligt konkret som sprog, som vi jo alle, vi taler jo dansk og engelsk og sådan noget, det var mega fedt. Så hvis du også synes, det lyder rigtig spændende, så skal du da gå ind og læse mere om den her uddannelse.